Comrade Arachi Mugabe, he and his hereby recalled from the position of President and First Secretary of ZANU-PF. Zimbabwes præsident gennem 37 år har mistet grebet om magten. I dag afsatte hans eget parti ham fra formandsposten, og han ventede sig at trække sig som landets præsident senere i aften. Independence! We are free! I've never felt this free before! God aften. I disse dage skifter magten i et af Afrikas mest langvarige diktaturer, Zimbabwe. På et ekstraordinært partimøde her til formiddag fyrede partiet ZANU-PF både formanden Robert Mugabe og hans hustru Grace Mugabe. De har nu erstattet Mugabe med Emmerson Mnangagwa, som Mugabe fyrede tidligere på måneden. Det var den fyring, der fik militæret til at gribe ind natten mellem tirsdag og onsdag. Det regerende ZANU-PF-partis ekstraordinære møde udviklede sig til en fest, efter centralkomiteen altså havde smidt formand Robert Mugabe, hans hustru Grace Mugabe og en stribe højtstående medlemmer ud af partiet. Det er de samme partimedlemmer, der støttede Robert Mugabe, da han fyrede vicepræsidenten Emmerson Mnangagwa for 2 uger siden, men støtten til Mugabe er forsvundet som dug for solen på 3 dage. Emmerson Mnangagwa er flygtet ud af landet efter fyringen, men partiet gjorde ham i dag til medlem igen, og han står nu til enten at skulle danne en regering, der skal genskabe gode forbindelser til omverdenen og stabilisere en økonomi, der er i frit fald, eller blive indsat som ny præsident, når, som det forventes, Mugabe træder tilbage eller bliver afsat. I'm happy that we have now a new Zimbabwe. We have now a new leadership. No corruption will corrupt us in Zimbabwe. Den 93-årige Robert Mugabe har ledet Zimbabwe i 37 år, de seneste 30 som præsident, men han er endnu ikke trådt tilbage som præsident på trods af massiv pres fra alle sider. Nu kræver regeringspartiet, at han træder tilbage senest i morgen. If a resignation has not been tendered by midday tomorrow, the 20th November 2017, the ZANU-PF chief whip is ordered to institute proceedings. Beslutningen om at smide Mugabe ud af partiet kommer dagen efter, at 10.000 gik på gaden i en euforisk rus over, at militæret har sat Mugabe ud af spillet. For de fleste er Mugabe allerede afsat og fortid. Ja, god aften, Søren Bendiksen. Du er i Zimbabwes hovedstad Harare på en lidt skrøbelig forbindelse. Vi håber, den holder. Som sagt, Robert Mugabe er afsat som partiformand. Han sidder stadig i præsidentboligen, vil efter sigende sige noget her til aften. Hvad skal der ske med ham? Ja, vi håber naturligvis, at den melding kommer ret snart, for der sidder altså millioner af mennesker og venter på, at han skal sige et eller andet. Og det, han formentlig vil sige, det er, at han går af som præsident. Og hvis han gør det frivilligt, altså mere frivilligt, end at han har fået armen vredet godt og grundigt om på ryggen, er det naturligvis ikke. Men hvis det sker, ja, så er der ligesom banet vej for, at man kan få installeret en ny præsident og en ny regering i Zimbabwe. Og som vi lige hørte her i indslaget, så har det ledende parti jo så indsat den tidligere vicepræsident som formand for partiet i stedet for Mugabe. Hvad skal vi lægge i det? Bliver han præsident så, eller hvad kommer der til at ske? Ja, det er i hvert fald det, partiet har lagt op til. Det er der overhovedet ikke nogen tvivl om. Og man kan sige, at det er en meget gammel kending i Zimbabwe. Han har fulgt Robert Mugabe hele vejen igennem. De to har været nære allieret i 4 årtier. Og nu står han så altså som mand, der er klar til at tage over. Hvor meget forskel der bliver, det er så det, der er det helt store spørgsmål. Fordi det er noget, som mange er ret bekymret for. Det er en mand, som har tilnavnet krokodillen. Og det har han altså ikke fået, fordi han har været mild over for befolkningen. Så man kan sige, folk er meget glade for, at Mugabe han nu forsvinder, men de er naturligvis også nervøse for, hvad det skal betyde, at de får krokodillen, som vicepræsidenten her altså har fået tilnavnet, at han står til at skulle tage over. Og på vores hjemmeside DR.dk, der tegner vi netop et portræt af manden, der altså nu overtager formandsposten i Zimbabwes ledende parti efter Mugabe.